Dag. Jeg hedder Troels Dahlgaard, og jeg er blevet bedt om at holde et lille foredrag om halthedsundersøgelse hos hund. Jeg er fagdyrlæge på Himmellev Dyrklinik, som er en dyrklinik i Roskilde. Hvad hedder det? Jeg interesserer mig for ortopedi. Det er mig, der laver det, og jeg modtager henvisningspatienter fra andre dyrlæger. Vi laver blandt andet nye hofter og artroskopi og sådan nogle ting, sådan for at tage noget af det mere avanceret af det. Og der er ingen, der går til dyrlæge, fordi de synes, det er sjovt at komme af med penge. De går til dyrlæge, fordi de har et problem. Det er et problem, det skal vi adressere, og det skal vi prøve at finde ud af. Og så skal vi være professionelle og danne vores billede af, hvor den her hund er halt. Og så starter vi nedefra, og så mærker vi karpus efter, og vi mærker for smerte ved fleksion. Vi mærker for effusion, altså om der er væske i karpus. Og så mærker vi rom. Ja. Albuen, det er fleksion. Bare giv pote. Og hvad hedder det? Og så mærker vi efter effusioner. Og der hvor man mærker efter effusioner, nu har jeg taget en sort hund, det var fordi det var min egen. Det er mellem epikondylerne, det er dem der sidder her, og anconeus her. Hvis I mærker her, her er deres ledspalte, det er det også hos en hund. Det er der vi har effusioner, både medialt og lateralt. Anconeus. Og så mærker vi selvfølgelig rom. Altså range of motion hele tiden, kan vi bøje den her albue i så meget, som vi skal gøre. I skulderen undersøger jeg på flere forskellige måder. Jeg laver extensor-testen, ikke? Hvor man strækker den ud her, og det er også bare stille og roligt. Så en stabilitet i skulderen, det er altså noget, man mærker, når hunden ligger nede og er beroliget. Og instabilitet er en virkelig overset diagnose i Danmark. Specielt hos de her konkurrencehunde, hvad hedder det, sportshunde, Chelsea og sådan nogle ting. Så laver jeg biceps-retraktionstesten. Det er den, jeg viser jer der. Man kan bruge den i flere forskellige. Jeg bruger den til at undersøge smerte. På bagben der er det samme. Vi går nedefra op, og man skal huske at få hasen med. Altså, knæet, som er det mest almindelige led, vi har problemer hos hundene på bagbenene. Der mærker jeg efter effusion. Det er langt den vigtigste diagnose for mig. Det er den vigtigste palpationspunkt overhovedet på bagbenet. Og det gør vi her på det lige ligament. Så mærker jeg selvfølgelig efter patellaluxation. Og der skal man huske, at selvom man er en lille hund, så kan man også have lateral patellaluxation. Så er der, med hensyn til korsbåndet, så er der den, der hedder skuffebevægelser, tibial thrust, og så er der patellarefleks, som jeg har sat i parentes, fordi det er jo bare sådan en, vi bruger, når vi laver neurologisk undersøgelse. Men hvis vi nu tænker på korsbåndsskader. Kender I den her tibial thrust, er det egentlig bruger? Ja. Altså, jeg er ikke god til det. Altså, det fungerer ikke for mig. Det, jeg kan godt se, at den store fordel ved tibial thrust er jo, at vi kan gøre det, mens hunden ikke er sederet, og den står. Men altså, basalt set så foregår det på den måde, at man strækker knæet, så mærker man med sin pegefinger på Christa, og så flekterer man carpus, og så vil Christa bevæge sig frem. Og det virker hos nogen, og gør det, så er det jo fint, så har man sin diagnose, og så behøver man måske ikke sedere hunden.